Så nu er jeg i gang med at bruge drejebænken her igen. Jeg er egentlig i gang med at skal have den her leje her. Den skal ind i her, og den passer ikke helt. Så jeg skal have cirka 1 mm eller en halv, jeg skal skære af. Og det er fordi, at jeg er faktisk i gang med at... det er en vindmølle faktisk, jeg er i gang med at lave her. Hvor jeg bruger den gamle vinge, som der knækker af. Jeg har så forstærket den med sådan en her. Den er lidt ustabil, fordi den er lidt længere på den ene side. Og jeg bruger så sådan en gearkasse her. Til at ligesom, at den drejer langsomt rundt. Og så kommer den så til at køre hurtigt her. Og jeg bruger den her. Og jeg fik faktisk til at lave, jeg har 6 magneter. Og nu ser jeg kan gøre det her kort, for der er næsten ikke mere strøm på kameraet. Men 3 af de her magneter, de er de vender syd ud af, og dem har de nord ud af. Og jeg har fundet ud af, at hvis man skiftevis nord syd, så vil den faktisk ikke, den laver frekvensen være højere, altså mellem plus og minus, den skifter hurtigere. Men den laver åbenbart ikke nær så mange ampere. På det her, på det jeg har sat op her, der laver den cirka 50 mil. Nå, men så kameraet gik lige i, ja, den døde lige, så men det jeg var i gang med at forklare, det var at åbenbart så laver den flere ampere, hvis hvad hedder det, eller det min teori er for, hvorfor den laver flere ampere. Det er, når jeg tænker, at når der er flere, større, altså når den drejer rundt, jeg ved ikke lige, men når den drejer rundt, så tænker jeg, at hvis den ene side her, man kan sige, at magnetisme er på noget en strøm, kan man sige, så når den her bliver så, man kan sige, sydladet, og så bliver den her nord, så kan man sige, så kører den her vej rundt. Eller nej, det er faktisk omvendt, det er den her vej. Men er bestemt, at magnetfeltet går fra nord til syd. Så man kan sige, at den kører den her vej rundt. Og så er det som om, at hvis strømmen bliver... eller jeg tænker, at sådan magneter, de ligesom kan lave en strøm i en kobberledning. Eller i en ledning. Så jeg tænker, at det er ligesom, at magneten, den hiver ligesom i strøm, det er jo elektroner. Så jeg tænker, at magneterne, de hiver i elektronerne. Og så tænker jeg, at hvis den ene side bliver syd i længere tid, og så skifter til nord, så kan den ligesom trække mere, og så skubbe, i stedet for at bare den kører sådan her og skubber hele tiden. Det kan godt være, at den får ligesom meget fart på, men man kan sige, at den skubber heller ikke meget. Det kan man sige med en pumpe, de der gamle håndpumper. Man kan sige, hvis du pumper sådan hurtigt frem og tilbage, så kommer der ikke så meget ud. Men hvis man tager sådan en langsom sving, så kommer der meget ud. Så lidt, eller det jeg tænker. Det er selvfølgelig ikke helt rigtigt, men det er sådan det jeg tænker. Så derfor men selvfølgelig bliver de også forstærket, når der er flere magneter ved siden af hinanden, der er ens. Men i hvert fald, altså den her LED, det er en 12 volt LED. Og jeg har aldrig kunne få den til at lyse. Den blinker selvfølgelig, når jeg kører rundt, men den lyser virkelig kraftigt. Man kan se, at den lyser sådan helt op. Jeg har også men jeg har en lille glødepære på 50 millivolt, eller 50 ampere, eller milliampere mener jeg. Altså 0,05 ampere. Og den kan den godt få til at lyse, hvis den virkelig drejer rundt. Og der kan jeg også mærke, at der er noget modstand i forhold til LED'en. Altså både at den bruger ikke så meget strøm, plus at den lyser mere, eller lyser cirka det samme. Så det synes jeg er ret nice egentlig. Men det er stadig lidt et mysterium, synes jeg, at der var forskel på, at den var sydnord, at den så kun lige kunne få den her LED til at lyse, mens at hvis jeg har der, hvor der 3 af magneterne er syd, og de andre er nord,
så af en eller anden grund, så kan den godt få den her glødepære til lys. Og jeg har den i lommen, det kan jeg godt huske nu. Her er den. Okay, det er bare nede. Sådan her. Godt, den ikke gik i stykker. Men det er en 6 volt, og så kan næsten se det. Men i hvert fald, hvis jeg lige tager den af, så kan jeg så det bliver. Men jeg tænker, jeg har også fundet ud af, at den her, før havde jeg selve den der vindmølle der på, hvorfor nok, det var den her side. Men så drejer den her forkert vej. Den her skal dreje mod uret. For så kommer den her til at køre med uret. For jeg har fundet ud af, at den laver åbenbart mere strøm, hvis den kører med uret. Plus også, at den er nemmere at dreje rundt i forhold til den her. Her er den der hakker den mere. I forhold til her er det kører lidt mere glat. Lad os se om jeg kan. Ja, se. Jeg kan få den til at lige kort lys. Så ja, men det er desværre så den her gearkasse er svær at dreje rundt i forhold til, men jeg tror godt den vinge der den skulle kunne være, hvad kan man sige, omdannet vindenergien eller vindkraften ligesom nok til at kunne, ja, jeg ved ikke hvad jeg snakker om, men ja, i hvert fald så det, jeg har lavet lidt mere i siden sidst jeg filmede, eller ja, fordi jeg gad ikke lige gå ind og oplade strøm eller batteriet. Jeg mumler. Jeg er lidt syg stadigvæk. Eller forkølet. Så, men ja, der får den kørt den rigtige vej, den her. Der skal jeg bare have møllen til at sidde her, i stedet for her. Så, men jeg har bare koblingen, der er sådan en kobling, den er bare lige, taget en strips her, og så ligesom lås den sådan helt. Så den kommer til at køre hele tiden rundt. Fordi det er åbenbart sådan 2 plader, der klemmer om et tandhjul. Og så er det egentlig friktion drevet. Så jo hårdere de klemmer, jo mere kan man sige, kan hænge den fast. Altså, hvis man bare lige sidder løs på, så kan man godt stoppe den her med hånden, selvom den er drejet rundt. Så den skal sådan virkelig presses til her. Men heller ikke for hårdt, fordi så er den sværere at dreje rundt. Men jeg håber det kommer til at fungere. Så jeg har idé om at der var nemlig sådan en kugleleje her med, der sidder her. Der har jeg tænkt mig at sætte på igen. Og så sætte de her ringe her udenpå. Og dem har jeg lige lavet på drejebænken her. Og jeg var nødt til at slippe den her til, fordi at diameteren på dem er de så små, at det nederste af den her, det ramte siden her. Så derfor så lavede den sådan en mega høj pivlyd, og så kunne den ikke rigtig skære. Så det tog lang tid, og jeg var nødt til at lige skære den her ned under, for ikke at den ligesom greb fat her. Men det ser i hvert fald ud til, at jeg har kunne få dem ned til den begge, kan I se. Den her side. Den skal vist nok presses lidt mere ind, for den kan sidde. Men ja, det er princippet. Og så skal de her 2 her, dem jeg har lavet der, de skal så sidde her. Og så skal der gå en pind eller metalstang her, og så lave ligesom et U. Og så det U skal så skrues fast hertil. Det er det også den gamle pæl jeg har brugt til den der gamle vindmølle. Den første jeg har lavet. Jeg har egentlig stadig motoren, men den er helt rusten fast, og den er ret dårlig, så den er bare lige puttet i min metalkasse. Så i hvert fald skal jeg presse de her ned i, og jeg tænker ikke, at jeg svejser den, fordi de kommer til at sidde på den her ret stram, så det kommer ikke til at flytte sig. Men i hvert fald så tænker jeg,
Jeg ved godt, at mine videoer er nok meget rodet og sådan noget, men jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal kunne starte og forklare det, og jeg ved ikke, jeg snakker enten langsomt eller hurtigt eller et eller andet. Men i hvert fald har jeg fundet sådan noget plastik, eller jeg har fundet den her, men jeg havde prøvet bare direkte at sætte den på, men den drejer ikke. Der skal rimelig meget vind til, for den drejer rundt. Plus også, at den drejer ikke særlig hurtigt rundt. Men jeg har fundet sådan noget plastikrør, som der passer perfekt udenom den her, og udenom den her. Der skal så bankes ned over den her, og så over den her skal jeg måske lige lave et eller andet, så den sidder bedre fast. Fordi den er lidt, den har en mindre diameter, eller hvad det bestiller. Ja. Så, men jeg tænker i hvert fald det sådan princippet det. Og ja, jeg venter med det store projekt med den store vindmølle, fordi at både jeg skal lige lære lidt mere at bruge den her drejebænk, og så er jeg sikker på at drejebænken er stor nok, for jeg har set at den godt kan være her. Men hvad hedder det? Jeg skal også have fundet nogle magneter, og dem skal jeg have fundet først, så jeg kan ligesom finde ud af hvor meget materiale jeg skal have taget af. For det er jo sådan lidt dumt, hvis jeg tager så meget af her, eller så meget af her, og jeg kun skulle have taget så meget af her. Det gør alligevel en stor forskel på hvor tæt magneterne er på spolerne. Så ja, det skal jeg i hvert fald have lavet. Og ja, det bliver i hvert fald sådan en lille, men det bliver sådan en mini vindmølle, som forhåbentlig bare kan få en lille pære eller nogle LED'er til lys. Det er svært, når den skal dreje lidt hurtigt rundt, og der er lidt mere modstand, fordi den tager lidt mere strøm, den der. Men ja, så jeg vil vende tilbage, når jeg lige har fået lavet den her, hvor kugleliner skal sidde i, og det her U. Så tror jeg lige, at jeg vender tilbage, hvor jeg så vil prøve at finde ud af, at den her, den skal... det er langt. Det ser ud som om... Ja, okay. I hvert fald skal jeg finde ud af, at den skal... Der er sådan nogle skruer, eller... Ja, huller her med gevind i, som jeg tænker, jeg vil bare sætte en pind over. En pind over her, som der så kan gå ned, eller over her, og så gå ned, og så måske ramme den her, tænker jeg. Eller sådan en eller anden prøve at forsøge også, sådan at jeg kan tage den af igen. Sådan at jeg ligesom kan tage den indenfor, hvis det regner og sådan noget, sådan det er ikke helt, det er bare stykker. Okay, der kommer lidt olie på den der, kan jeg se. Så ja, jeg vil lige få det lavet, og så må vi se, om det kommer til at virke. Okay, nu har jeg så fået lavet det her U her, som det sidder fast. Og jeg har ikke valgt at lade være med at filme, når jeg svejser både, fordi jeg tror ikke man kan se så meget, fordi de lyser meget op, og fordi det er svært lige at få det her sat på ordentligt. De smelter. De her handsker, der er sådan noget gummi noget, og den er så varm, at jeg kan mærke, at den smelter i handskerne. Ja, så skal jeg ikke lige røre ved det. Men ja, så det her, det er faktisk en af de bedste svejsninger, jeg vil sige, jeg har lavet. Altså, jeg ved ikke, det normalt så har jeg bare lige rigtig fået det til at sig sammen, men det er i hvert fald nogle mega gode svejsninger. Så jeg er i hvert fald ved at få lært at svejse ordentligt. Og jeg valgte bare lige tage 4 punkter, der er lige svejsen fast på begge, fordi hvis det bliver for varmt, så smelter det olie, eller
det brænder det olie, der er inde i lejen, plus også det der plastik for at beskytte det, det begynder at smelte. Så, og så også fordi, altså det kan sagtens holde bare lige det der, det er nogle super stærke svejsninger. Man kan se, der er et hul der til sådan en skrue, man kan skrue ind i. Det er egentlig meningen, at det var sådan en til at sætte på en aksel, og så kunne man skrue den fast. Men jeg brugte den lige til at putte en leje i. Men det fungerer godt nok. Det kører ret glat. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan den her sorte en, den skal kunne sidde fast på det her, så det ikke bare drejer rundt. Og man kan se, at den har en lille vinkel. Den peger opad. Og det gør faktisk ikke så meget, fordi møllen her, den kommer så til at pege lidt opad. Og det gør ikke så meget, fordi det gør faktisk også rigtige vindmøller. Altså de der store industri-vestes vindmøller, de peger også lidt opad. Og det er nemlig fordi, at det får ikke, at tårnet, altså tårnet det er ligesom det, som selve generatoren sidder på, den ikke bliver belastet for meget, så den ikke vipper for meget tilbage, men sådan at når vinden tager vinden, så skubber den lidt mere nedad, i stedet for bare direkte henad. Så det er ret smart, så det er egentlig okay, at den er lidt skæv. Det var ikke meningen, men den der blev lidt kortere, og så ja, blev den lidt. Så det gør ikke så meget. Men nu skal jeg finde ud af, hvordan jeg lige skal få det til at sidde fast. Nu kommer vi storebror med traktoren, men undskyld. Men i hvert fald så er den stadig varm. Ja, den smelter lidt. Det er ikke så nemt at se, men det er sådan lidt. Så ja, det er jeg rigtig glad for, de her svejsninger her. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg skruede nemlig lidt op for CO2'en. Og jeg ved ikke, om det var derfor, fordi jeg tænkte nemlig, at det er fordi, den ikke fik nok CO2. Og egentlig, jeg kan sige, fordi hvis du ikke helt ved, hvorfor man skal have nogle CO2-svejser, der har CO2, det er egentlig fordi, når man svejser, så bliver det så varmt, at altså det smelter jo. Altså jern, det begynder jo at smelte, så derfor så vil det faktisk reagere med nitrogen i luften. Og jeg blev meget i tvivl også om, da jeg hørte det, om det var nitrogen, eller om det var oxygen, eller sådan noget. Fordi oxygen er jo meget mere, det reagerer meget mere, altså det reagerer meget voldsomt. Og det er ligesom derfor, der er så meget oxygen i mange andre forskellige ting, man laver. Og derfor, at for eksempel det her, det er egentlig jernoxid, der er udenpå her, det er rust, det er jernoxid. Altså, ja. Og det er jo fordi, at oxygen har reageret med jern, og så laver det her brune pulver noget. Men ja, det er egentlig fordi, at CO2 den dækker udenpå, og så gør at nitrogen, den ligesom ikke begynder at reagere med det. Og CO2, den gør jo ikke noget, for det kan ikke rigtig reagere med noget. Så derfor så dækker det over som en kap. Og jeg tror nemlig, at det er fordi, den ikke fik så meget CO2, så det ligesom noget af nitrogen kunne ligesom reagere med det. Men det er måske ikke sikkert, det er derfor. Så i hvert fald, så ja, lad os se. Jeg skal tage den her af. Sådan der. Nu må vi se, hvordan jeg skal kunne få det til at sidde fast. Jeg skal i hvert fald få noget på et eller andet. Enten skal jeg bare bore i plastik. Der er ikke noget olie i den. Altså der er olie på tandhjulet, men der er ikke noget sådan olie i. Så jeg kan godt bore huller i den, og så sætte det fast på en eller anden måde. Nu må vi se. Det kan også være, når jeg... Ja, jeg ved ikke rigtigt. Måske lave et eller andet herfra, der går ned, eller et eller andet. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det skal sidde fast. Ja, måske kan jeg bore nogle huller i, sætte nogle skruer i, og så svejse nogle små pinde ned, der går ned her måske. Bare lige for at holde det på plads måske. Det kunne jeg gøre. Og så, ja, så må vi se. Jeg håber, at det her det er nok til, at jeg kan få det her på, uden at det rammer den her. Så
nu er. Men ja, lad os se. Det vil jeg i hvert fald gøre, så jeg vil prøve at finde sådan nogle små skruer i her, bøj den, eller søm, bøj den ned hertil, og så svejse den fast. Og så vende spaden op i. Så skal jeg nok filme, når jeg tager den her mølle på, og ja, nok også selve den her lille generator på her. Så ja, det vil jeg lige vende tilbage til, så hold. Okay. Jeg har prøvet lige at finde ud af, hvordan jeg skal sætte den her fast. Og jeg har bare sat sådan en plastik rør her. Den er så hamret på akslen, der er på den her. Men den sidder ret løs på selve generatoren. Så jeg tænker, at jeg skal bore et lille hul, og så sætte sådan en lille split i, så den ikke kan flytte sig. Og desværre så kan I se, det rykker sådan lidt. Men jeg håber på, at når jeg prøver at se, om jeg kan skrue den fast, eller svejse den fast her på en eller anden måde. Og gøre sådan, den kan rykke sig lidt. Fordi hvis den er sådan helt... Hvis jeg presser ned her, og så prøver at dreje rundt på den, så... jeg ved ikke, så er den svær at dreje rundt. Så den skal have vips lidt. Så det skal jeg finde ud af, hvordan det skal laves. Og ja, det med det kobling der herinde. Jeg troede faktisk, jeg skulle svejse den fast, eller på en eller anden måde. Men den var jo lavet sådan, at det er ligesom sådan noget, der presser sammen. Så derfor så ville jeg slet ikke kunne få det lavet ordentligt. Også fordi selve tandhjulet, det er lavet af messing, og ikke jern eller stål. Så det kan jeg jo ikke svejse i. Så jeg har bare taget selve den pind her, eller sådan noget, hvor man strammer koblingen eller sådan noget med. Der er bare lige taget sådan strips og klemme den sammen. Men det er også godt nok, at jeg ikke så har svejset den sammen, fordi så kan jeg jo slå den fra, og så kan den bare køre frit, uden at generatoren kører. Så det er egentlig også okay, at jeg var nødt til at lave det her. Så, men ja, jeg tror lige, jeg skal finde ud af, jeg tror, jeg skærer den lidt mere over her, sådan at der ikke er sådan en stor plade. Og det gør også, at det vil kunne være lidt mere fleksibelt. Så. Men desværre så, jeg havde en skrue heroppe, der sad fast. Jeg har kun en her. Og den skrue heroppe, den knækkede, fordi at, ja, det var lidt sent i går aftes og sådan noget. Og så min far og storebror ville have, at jeg skulle rydde op her i værkstedet. Og så blev jeg lidt frustreret, og så kom jeg til at knække skruen der. Ved at stramme den for meget. Så det var lidt træls. Men jeg tænker, at det holder godt nok bare med den ene her. Men jeg ved ikke, om jeg fik det vist. Men jeg har, for at den sad fast til den her, så har jeg i hvert fald bare taget sådan nogle søm og båret dem. Og så sat den sådan, at den ikke rigtig kan rykke sig. I hvert fald minimalt. Så man ikke lige vise. Den skal faktisk ikke dreje særlig hurtigt rundt. For at den her den lyser. Jeg skal lige huske, hvorfor vej. Den her vej, den kommer til at køre rundt, når der kommer en vinde på. Skal lige sådan der. Det er ikke så hurtigt igen, den skal dreje rundt. Man kan også se på hvor meget det rykker sig, fordi det ikke den her, den ikke er lige. Så. Og ja, selvfølgelig, den er meget sådan, jeg vil sige, bred, fordi den skulle have den her på. Men jeg tror ikke, altså det er jo bare en lille, prøv at se, den er ret løs, men det er jo bare sådan en lille modelvindmølle, hvis man kan sige det sådan.
mig en for sjov en til at kunne få nogle idéer eller et eller andet til lys. Måske oplade nogle batterier. Så. Men ja. Lad os se, hvad vi kan gøre. Jeg tror, jeg lige skal have fundet et andet bord. Så vil jeg lige bore det der hul der. Sådan der. Skal lige zoome ud her, kan jeg se. Sådan der. Sådan der. Jeg skal lige finde ud af, hvor det skal bores her. Skal jo helst ikke ramme. Der er jo en aksel herinde i. Ja. Starter vist der. Og markerer den her. Jeg ved ikke. Sådan der. Nu se hvad jeg kan putte i den. Eller ja. Så. Men jeg har faktisk her, der er lidt mere tape rundt om her, så den kan høre, det går lidt imod, men det er fordi jeg har puttet lim i. Bare sådan noget superlim. For at sådan magneterne de sidder fast. Og det, altså, man kan sagtens til magneterne igen, fordi det er sådan noget mega dårligt superlim og sådan noget billigt eller andet. Så man kan sagtens tage magneten af, hvis ja, det ikke virker det her. Bare sådan jeg ikke spilder materiale på det. Så jeg har sådan nogle, man kan kalde det nogle små splitte eller sådan nogle. Man putter i et hul, og så kan man bøje. Der er sådan 2 pinde, hvor man så kan bøje dem ud. Nu kan jeg lige se om de kan, eller den kan komme ind i her. Svært med handsker på det. Nej. Okay, den går ikke helt igennem. Ja, det er lidt nede, ikke?
Sådan der. Sådan der. Så skal man sådan bøje dem her ud. De her pinde her. Sådan der. Så kommer de lige fra hinanden, tror jeg. Men jeg vil lige sætte den her plade fast her på her, og så finde ud af, jeg ved ikke, det kan være, jeg kan finde noget gummi, som den kan sidde på, sådan meget stiv gummi, sådan noget hård noget, sådan det bare kan flytte sig lidt, men ligesom stadig sidder fast. Tror jeg måske jeg vil prøve, eller så bare svejse det fast, og så håbe på det ikke, det nok skal virke. Så ja. Sådan der. Eller ja, jeg har lige fået lidt varmt. Jeg har lige fået svejset det fast hertil. Det er dumt at svejse det her, fordi det her det er rustfrit stål. Og det laver sådan noget hvid pulver her, fordi det er hvad er det nu? Jeg mener det er zinkbelagt. Eller sådan et eller andet. Det er i hvert fald et andet kemikalie der på, som ligesom ikke reagerer med ilten, altså oxygen i luften. Men derfor så er det svært at svejse, fordi det laver sådan noget, det brænder nærmest, når det bliver varmt. Så det laver sådan noget gul. Det laver også noget røg og sådan noget. Det er meget giftigt også at svejse i, fordi der kommer sådan noget røg. Plus det laver sådan noget pulver. Sådan noget hvid stads. Så det er meget giftigt egentlig, eller dumt at i hvert fald svejse i, men hvis det ikke, altså det er ikke særlig meget jeg skulle svejse her, så det gør ikke så meget. Men heldigvis så bare ved den her, så hvis jeg kun lige sidder fast her, så kan det her vippe. Så det gør at jeg kan dreje den rundt ret nemt uden nogen den her, hvis jeg lige jeg kan dreje den rundt, om I kan se det. Okay, det er jo selvfølgelig noget. Det er lidt svært at se på kameraet, men man kan se, at den flytter sig lidt. Og det er godt nok, at den kan bevæge sig, fordi ellers så, hvis den sidder helt fast, så vil den være meget svær at dreje rundt, den her. Men der er en mulighed for i hvert fald, at den her PVC vingen, at den kan bruges stadigvæk. At jeg ikke ligesom skal lave en ny større en. Så det er i hvert fald positivt. Jeg kan næsten dreje den rundt med hånden. Hvis jeg lige zoomer ind her. Jeg kan selvfølgelig ikke helt se det på kameraet, men det kan være, at det er nemmere at se nu egentlig, at den men i hvert fald så jeg tror det vil komme til at virke i hvert fald. Og jeg er godt fast med det her. Jeg troede at det ville komme til at ligne igen sådan et eller andet mærkeligt sådan et eller andet der bare lige er smækket sammen, og så det selvfølgelig ikke virker, fordi man ikke rigtig har tænkt over det, men her der har jeg jo tænkt over hvordan det skulle kunne virke og sådan noget, og det nogle gange så laver jeg bare et eller andet uden at sådan rigtig lige sætte mig ned og så tænke hvordan skal jeg lave det her, og er det et eller andet sådan, også fordi den her det har jeg sagt, men hvis den kører med uret, så laver den normalt mere strøm, og så er det nemmere også at dreje rundt den vej. Og før der havde jeg nemlig vingen på den her aksel, og der ville den nemlig dreje, der ville den her dreje med uret, og så ville den her komme til at dreje mod uret. Men så kommer jeg i tanke om, at jeg kan bare sætte vingen her,
så det ligesom er omvendt. Og jeg vil stadig lade den her del aksel være, sådan at jeg kan sætte et eller andet på, sådan at jeg kan lukke koblingen fra, og så kan jeg måske sætte en eller anden generator på den her, så den ligesom har to, måske. Eller sætte et eller andet hjul på, så jeg kan drive et eller andet, måske. Det kunne i hvert fald være sjovt, hvis jeg kunne det. Så, ja, men nu det næste, det er jo så at skulle lave, ja, hvad er det egentlig? Jeg har tænkt mig at lave sådan en skærm over, også en man kan tage af, den kan måske skrues på her. Men en skærm, der ligesom beskytter det, hvis det regner eller fugtigt. Men det venter jeg med til sidst, fordi det behøves jo egentlig slet ikke. Fordi jeg kan jo bare tage den ind. Men det næste, det er egentlig nok at få sat den her på. Det er den her, hvor selve PC-vingen, den skal sidde på. Sådan her. Og den er lidt ustabil, fordi at før der var den her side tungere end den her, og så skar jeg så lidt af her, men den, eller nej, jo, men nu er den her tungere umiddelbart på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det må være fordi der er både huller her, så derfor så er der en hel masse materiale, der ligesom ikke er der, måske. Men jeg tror ikke det vil give så meget effekt, hvis jeg sætter den her ordentligt fast, og det her ordentligt fast på selve tårnet. Så tror jeg ikke det vil gøre så meget. Men hvis vi lige flytter kameraet hertil, sådan der, så vi se om jeg ikke kan få ja. Jeg skal have lavet det her kamera og holde om. Det er virkelig dårligt. Yes, sådan der. Se om ikke jeg kan få nogen på at sætte den på rigtigt, fordi den er lidt båret, den her. Så den skal måske sådan her. Men den skal egentlig bare hamres på, så se om den er lige. Så på. Ja, lige et øjeblik. Ja, det ser ud som om den er lige, så jeg hammer den lige mere på. Nu kommer den nok heller ikke til at flytte sig. Det er ikke engang sikkert, at jeg behøver svejsen. Jeg tror faktisk også, at jeg lader være med svejsen, så jeg kan tage det af igen. Så lad os lige se. Det er lidt svært at få holdt helt lige, men jeg tror, den er sådan cirka lige. Nu tabte jeg den der fjeder, der skulle holde koblingen. Så, men jeg skal nok selvfølgelig vise nogle målinger på, hvor meget strøm kan lave, altså hvor mange volt, hvor mange ampere og sådan noget selvfølgelig. Jeg ved ikke om det bliver i dag, om jeg kan få den lavet færdig i dag. Det tror jeg godt jeg kan.
Nu kan se også hvor lang den video er den bliver. Den kommer nok til at være i 2 dele, tænker jeg. Men så meget har jeg selvfølgelig heller ikke filmet i forhold til de andre ting jeg har lavet, så det må vi lige se om det bliver en lang episode eller en lang video, eller om det bliver 2 kort. Men ja, nu kan jeg også lige kameraet her. Sådan der, jeg skal lige. Nu er det. Hvorfor en vej kommer den til at dreje rundt? Jo, det er med uret. Det var godt, det kom til at køre. Altså, jeg tror, hvis jeg kan flytte den med hånden, så tror jeg sagtens. Altså, jeg havde den boremaskine, jeg havde, den var jo meget, meget svær at skulle dreje rundt. Jeg skulle virkelig tage ved med hånden og så dreje den. Så det skal nok blive godt, det her, tror jeg. Nu ved jeg ikke, om det kommer på kamera. Så så jeg kan også lige tage se om jeg kan sætte den fast til bordet, og så kan jeg skrue møllen på sådan. Men jeg har faktisk det som Men det som jeg er lidt bekymret om ved den store, måske lidt noget større vindmølle jeg vil lave, det er egentlig at jeg skulle have lavet jeg skulle også lave en vinge til den, eller nogle vinger, måske 3, 2 eller sådan noget. Og det bliver jo lidt svært, fordi der kan jo ikke bare lave sådan en PVC, fordi det vil jo bare gå i stykker. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg skal have fat i hvad jeg skal have fat i, om jeg er nødt til at købe nogen, eller om jeg kan jeg ved ikke, prøve at lave nogen. Det kunne selvfølgelig være mega fedt at lave sådan nogle, der var aerodynamisk. Altså sådan nogle, ligesom sådan nogle, der er på de store vindmøller. Men det bliver nok noget svært at skulle enten lave eller finde dem. Så ja, men nu må vi se der. Altså, jeg tænker, at jeg vil lave det på efterskole. Og selvfølgelig vil jeg filme det der, eller tage nogle små videoer, hvor jeg laver det. Så det er ikke sådan, jeg ikke. Men jeg tænker, at jeg vil lave det på efterskole. Fordi der har jeg jo højst sandsynligt meget tid. Og det, altså, jeg skal jo på efterskole efter sommerferien, så lang tid er det heller ikke. Men nu vil se, det kan også være, at jeg laver den i sommerferien. Det kan være, at jeg laver noget i sommerferien, og måske lidt på efterskole. Så det finder vi lige ud af. Ja, det er jo selvfølgelig mig, der finder ud af det, men ja. Så jeg kan godt mærke, at den er lidt svær at dreje rundt måske alligevel. Men nu må vi se. Ja. Okay, der skal rimelig meget til, kan jeg se. Men ja, det kan være, at jeg skal måske lave en større vinge. Fordi men nu, så det blæser ikke så meget i dag. Så det kan være, at jeg ikke lige helt kan. Men ja. Så kan man jo måske tage koblingen fra, lade den køre op i hastighed, selvfølgelig, og så sætte koblingen på igen. Det kunne man jo. For at den lige fik noget fart på, og så men jeg kan lige sætte den her lille pære på igen. Og så se.
Sådan der. Det ser da godt ud. Au. Se, jeg har den her LED der, den kan jeg tage på. Den kommer til at lyse noget mere, den her LED. Det skal heller ikke så meget til. Okay, kameraet, den filmer det ikke så godt, fordi jeg mener, det er kun 60 fps, den filmer i. Og det er vist nok ikke helt nok til at kunne... Men der er så også meget lys, selvfølgelig, her rundt. Hvad hedder det? Det er også med den her LED, der er ikke så meget modstand i. Eller der er ikke, altså det kræver ikke så meget energi at få, hvad kan man sige, skubbet elektronerne igennem LED'en. I forhold til den her, der er noget mere modstand. Så derfor så kan den godt, tror jeg, dreje rundt med den her. Forholdsvis nemt. Men altså kan jeg nok godt lave en ny vinge, der er lidt større. Eller længere i hvert fald. Eller ja, længere sådan. Nu skal I se, hvor meget den lyser. Hov. Men ja, jeg ved ikke om... Og lige ser også som den her glødepærten, vi så også noget. Ja, men jeg tror lige, jeg prøver lige at finde ud af, hvordan jeg skal montere den på den der ja, firkantede rør. Fordi nu har jeg jo sat den her plade på hernede fast, så det er måske lidt sværere nu. Men ja, altså, jeg tænker, jeg vil skrue den fast, fordi sådan jeg kan ligesom tage det her af. Sådan det ikke er svejset permanent fast. Ligesom her, at den ikke er svejset permanent fast, så jeg kan tage den af. Den er selvfølgelig hamret rimelig godt fast, men der er stadigvæk en mulighed for at tage den af, uden at skulle skære den af. Så det tager lidt energi at skulle dreje den rundt. Rammer hele tiden min jakke. Så ja, det vil jeg lige finde ud af, hvordan jeg skal lave det. Okay, jeg har lige lagt den ned her og sat den fast til bordet. Og jeg tænker at skære det her af. Sådan at, hvad hedder det? Sådan at det her, den her del, den passer lige med at kunne sidde her inde i. Den har den rigtig tyvelse til det kan komme ind i. Plus også den her længde, den passer også med, eller ja, bredde, den passer med den her. Så derfor så vil jeg lige skære sådan nogle kanter ud her. Og så vil jeg så kunne
bruge de huller, der allerede er her, til at ligesom at bore huller i den her, og så ligesom skrue det fast. Så det vil jeg lige gøre. Så jeg kan bøje de her op. Undskyld det. Lad os se om det kan passe deri. Yeah. Det kunne ikke passe bedre. Så nu har jeg har lavet en hel del nu her, men jeg har fået boret hul og skruet det fast nu og sat den her på. Jeg var meget sådan i tvivl om det ligesom ville kunne virke, altså at den vinden ville kunne dreje den rundt, men altså jeg kan dreje den rundt bare med min hånd sådan her, og jeg har så sat en ledning på her, der går op og sidder fast derovre, og hvis jeg lige kan nok godt se det der. Den viser, okay, den står forkert nu. Sådan der. Den skal vise ampererne. Der står A som ampere, og den viser så hvor mange volt. Og jeg så sætter det sammen sådan at altså man måler ampere forskelligt. Når man måler ampere, skal man måle hvor der er et eller andet der bruger strømmen, så man ligesom kan måle på hvor meget det kører rundt. Hvor volt der behøver man ikke, altså der kan man bare sætte det til for eksempel de 2 ledninger, og så viser den det. Men nu prøver jeg lige uden noget sådan, kan jeg ikke lige. Nu prøver jeg uden jeg har sat en pære i. Skal jeg lige se hvor mange volt kan lave uden noget modstand. Det er sådan cirka 30. Jeg tror den kommer op på 35 volt. Jeg ved ikke, kan man egentlig se det på kameraet? I kan lige se det. Og så hvis jeg prøver så at tage, den siger godt nok 1 her, men den måler ikke noget. Hvis jeg så prøver at tage, den der tager mest strøm, det er jo den her glødepære på cirka, det er 50 mA. Jeg har beregnet cirka, eller nej, det er jo cirka, det er en 6 volt og så 50 mA, så hvis man ganger det, så kan man få watt. Det kan jeg ikke lige i hovedet, når det er så
når det er under 1, så er det lidt sværere at skulle regne ud, men det er sådan, det er måske lidt cirka, måske 1 watt eller sådan noget. Men ja, jeg drejede den lidt rundt her før. Men hvis jeg lige drejer den rundt her, så man kan se, at volten den har faldet, fordi der er meget modstand i pæren, så derfor så løber det ikke nær så meget igennem, så det løber cirka 6 volt. Og det passer også cirka med det, som pæren den jo er til. Og så er det cirka, det er svært for mig at se, fordi den her vinge her, men det er cirka 50 mA jeg kan lave. Og det passer jo egentlig til det, den pære den skal bruge. Men I kan se, den blinker. Den blinker rimelig meget, den her. Ja, der er måske lidt, der er faktisk lidt støj i baggrunden, fordi der er sådan en blæser, sådan en varmeblæser. Men ja, der er, den blinker, fordi at, altså, det er jo sådan, den skal køre ret hurtigt rundt. Ja, det har jeg forklaret, det der med, hvordan jeg sætter magneter. Men ja, hvis jeg lige vise, hvor hurtigt jeg lige drejer den cirka rundt. Hvis kameraet selvfølgelig. Sådan der. I hvert fald se den ene af vingen, og så se hvor hurtigt jeg drejer rundt. Det er cirka så hurtigt den her, jeg drejer den rundt. Hvis I kan se det. Ja, nej, det kan I nok ikke. Jeg håber ikke kameraet den falder ned. Cirka så hurtigt her, jeg drejer den rundt. Så forhåbentlig så skulle det, altså jeg tror at vinden den kan jo selvfølgelig ikke kunne få den til at dreje meget hurtigt rundt. Ja. Altså den kan lige tage LED'en på igen. Men jeg er sikker på den her LED her. Jeg er sikker på at jeg godt kan have 3 af de her. Men jeg tænker men jeg har en idé om jeg vil prøve at tage sætte den her mølle her et sted, hvor der normalt kommer meget vind, eller det blæser meget, og så vil jeg tage en ledning, lang ledning, og så eller en eller anden kabel, trommel eller sådan noget, og så tage op på mit værelse, så jeg ligesom kan eksperimentere lidt med det, og med det strøm den producerer. Så LED'en, altså den lyser sådan nogenlunde kraftigt, men den bruger heller ikke nær så meget strøm. I kan se, det er cirka 25 mA, så det er cirka halvdelen. Og man kan se også, at der er meget mindre modstand, fordi der kan komme sådan 14 volt igennem. Så der kan der komme meget mere fart igennem, kan man sige. Der er ikke så meget modstand i. Og det kan jeg også mærke, når jeg drejer møllen rundt, at der ikke er så meget modstand. Så okay, måske mere end okay, 20 kan jeg se, okay. Cirka 20 volt og så 30 ampere, 30 hvad hedder det? Ja, milliampere, 20 milliampere cirka. Så ja, det skal nok fungere, tror jeg. Og jeg cirka målt, det er cirka en halv watt, den kan producere. Når jeg har taget den her, så er det cirka, så kan den jo komme op på 6 volt cirka, og så det er de der 60 milliampere cirka, jeg har fået den til. Så det er jo cirka, en halv watt. Og det er vist nok også det, den her bruger. Det er jo 6 volt og 50 milliampere, så den producerer lige nok strøm til den, og den kan lyse. Jeg har også en anden en, hvor det er 100 milliampere og så 4,8 volt. Der kan jeg også godt lige få til at lyse, men den lyser kraftigst. Og så selvfølgelig LED'en lyser bedre, fordi den ikke skal have så meget strøm for at lyse.
Så, men jeg tror, jeg vil sætte møllen op et eller andet sted ude. Prøve at finde et sted, hvor det ikke blæser mest. Hvis jeg kan forsøge at finde et sted. Og prøve at måle derfra og se, hvor lidt vind der skal til. Ja, hvor meget vind der skal til, for at den kan dreje rundt. Jeg håber selvfølgelig ikke på så meget, sådan at den ligesom er så effektiv. Jeg håber, den er meget effektiv. Så, men hvis der ikke kommer noget her bagefter, det jeg klipper her, så er det fordi, det ikke blæser nok i dag. Så i hvert fald, hvis jeg ikke finder noget, så ses vi bare i næste video. Men nu vil vi se, om jeg håber, jeg kan finde et sted, der blæser lidt.